og de der lidt direkte respektfulde kommunikation, det fører til de der sociale bånd, der er stabile, så man kan bygge en undervisning op på. Han har også nogle studier, hvor netop bare løftet øjenbryn fra nogle af de andre elevers side, når en siger noget, kan betyde, at den elev synes, nej, jeg er nok dum og dårlig, eller nok forkert, det jeg sagde. Så der sker sådan rigtig meget i klasserummet, også med eleverne indbyrdes. Og det vi skal prøve i undervisningen, det er både at have indfølging med, hvad der sker, men også sørge for progression, at der sker noget sådan fremadrettet, men også regression, at de får lov at bruge det, de har lært, og opleve glæde i det. Så vi prøver at afpasse, hvad skal man sige, det nye, og kun tage det ind i sådan den rækkefølge, de nu kan runde det, eleverne, så vidt muligt, selvfølgelig har det også læreplan. Men at man også giver dem tid til at glæde sig over det, de har styr på, og fordi det bliver så rodfæstet den vej rundt. Så man ligesom veksler mellem sådan både progression og regressionsbehov hos eleverne. Så den sidste, som jeg også er vigtig i kommunikationen, det er passende frustration. Altså eleverne skal jo flyttes et sted hen, hvor de måske dybest set ikke er interesseret i at blive flyttet hen. Og vi må også ligesom provokere dem lidt og overraske dem lidt og frustrere dem passende. Sådan så de ikke skal stå på tær. Men altså sådan forstyrre dem vel, men altså sådan alligevel, at de bliver rykket lidt i deres forståelse. Så der er sådan mange funktioner, der ligger i lærer-elev-kommunikationen. Et bud på, hvad der også sker i klasserummet, hænger sammen med nogle roller. Nogle forældreroller, nogle voksenroller og nogle barneroller. Og det der hedder transaktionsanalysen, opererer med 3 jeg-tilstande. Altså, vi har et forældre-jeg i nogle situationer, eller mange af os har i hvert fald, og voksen-jeg og et barne-jeg. Og det spiller også, altså vi har også roller, og mange gange er vi også, hvad skal man sige, afreagerer eleverne på os som lærer, hvor de måske er sure på deres mødre eller fædre. Altså du skal ligesom tage, altså det er svært at ikke finde ud af det, og du forklarer det ikke ordentligt til eleverne til os. Ja, og det kan jo også være en forsvarsmekanisme hos eleverne, at de skal ligesom have skylden over for læreren, for ligesom selv at være fri for dem. Men der er også nogle jeg-tilstande her, hvor forældrejeget, det her er lærer, der siger, at du skal gøre sådan og sådan, og betragter gymnasieeleven som et barn, der skal rette sig efter og gøre sådan og sådan. Et voksen-jeg, det er et sådan, går til sagen, situationen og kommunikerer åbent omkring den situation. Det er faktisk direkte respektfulde vold, som Asbjørn snakkede om før. Og barnejeget, det rummer både de sådan, kreative, følelsesmæssige og også altså det barnlige, som du siger, der er både lidt tilpasset, jamen det skal jeg nok gøre sådan, jeg skal nok gøre mig mere umage, eller du er heller ikke for god selv, kan man så være sådan et utilpasset frie barn, der sådan bare siger, altså svarer lidt igen. På samme måde så kan det også være 2 forældreroller, både den kritiske og så den omsorgsfulde forældre. Ja. Og hvad er det så for nogle, hvad skal man sige, som lærer vi kommer ud i situationer som lærer, hvor vi bruger de forskellige tilstande. Det har I måske sikkert også, jeg har sikkert allerede været i, hvor I kan mærke de der både som forældre og jeg, voksenjeget og barnejeget. Og faktisk reagerer lærerne jo også nogle gange med et barnejeget. Hvad siger du? Altså, at man for eksempel bliver sur på eleverne på en eller anden, hvad skal man sige, uhensigtsmæssig måde. Altså her, der er så eksempler på nogle transaktioner, og jeg siger, at spørgeteknik i 3. uge er ikke hensigtsmæssigt. Skal vi til næste gang gennemgå forskellige spørgsmålstyper? Ja, det vil være rart. Det er så svært ikke at lægge eleverne svaret i munden. Ja, det er forskellige roller, ikke? Altså, kritisk forældre siger sådan, ikke? Og så et tilpasset barn svarer jo sådan til, hvad skal man sige, der svarer rollerne til hinanden, og det fungerer jo på en eller anden måde. Ja. Og så, hvis man sådan taler 2